Kære mig i fremtiden. Kære mig. I fremtiden. Fremtiden. Kære mig i fremtiden. Du skal tro på, at alkohol ikke er godt. Smart. Drop med de smøger. Det holder bare ikke. Lad nu være Lad nu være. Lad nu være. med at gøre noget, du ikke burde. Lad nu være med at sove i timerne. Det koster. Lad nu være med at lægge tur om for Nine. Hvis han ikke kan se, hvor dejligt du er, så har han ikke fortjent dig. Kraft. Det starter i lungerne celler. Men spreder sig. Spreder sig hurtigt. Hvis ikke du opdager den tidligt, Kære mig i fremtiden. Du skal altid være fuld af liv. og det er ligesom det skal være. Ligesom det skal være. Som det skal være. Men jeg vil gerne have i rigtig mange år, at du bliver ved med at være fuld af liv. Fuld af liv. Fuld af liv. Så kære fremtid i mig. Ligesom du har lært i børnehaven, er cykle forsigtigt. Og se dig til begge sider. Vil jeg gerne have, at du husker. At frugt er grønt og masser af motion. Formindske en risiko for kræft. For mennesker. Kære mig i fremtiden. Du skal også vide, at dine chancer for at overleve kræft er rigtig store. Hvis lægerne fanger det tidligt. Men hvis de ikke gør, Er dine chancer for at leve længe. Dårlige. kære mig i fremtiden. Du gider ikke regler. Forandringer. Og løftede pegefinger. Det gider jeg heller ikke. Det gider jeg heller ikke. Men vil du i det mindste lytte til et ord? Ingen røg. Overvej de ting, du indånder. Ja, det er skide irriterende. Men du vil aldrig glemme det, Og det her kan slå dig ihjel. inden du fylder 10. 15. Eller 20. Kære mig i fremtiden. Det her det er der om nogle år. Du har fået konstateret kræft, og du taber måske kamp. Jeg vil have, at du sætter dig selv i situationen. Måske ender du der en dag. Jeg prøver ikke at skræmme dig. Jeg prøver at gøre dig opmærksom. Hvis du oplever hoste flere uger i træk. Eller hvis dit slim ændrer farve. Eller noget føles anderledes. Så hils din læge fra dit fremtidige hjerte. Og siger, at det skal undersøges hurtigst muligt. Kære dig derude. Hjælp dig selv, alle andre og os. Med at formindske risikoen for kræft, så gør du en forskel. For dig selv som lidt ældre. Og alle andre, der er og gerne vil blive ved med at være. Fulde af liv. Kære mig i fremtiden, jeg håber, du forstår. Jeg ønsker, du forstår.